tænker man, om vi er hjemme hos brødrene Prise, men nej, det er vi ikke. Nej. Yeah. Stefan nemlig, hva'? Lys. Det er jo lige noget lys. Okay. Du kan også gøre det der. Ja. Så der er også nogle jordbær, kan vi se. Ja. Og nogle makroner. Ja. Og nogle lavkagebunde. Og så tænker man, hvad skal der ske her? Hvad skal der ske, Stefan? Skal man lave lavkage? Måske. Måske, ja. Leg med tanken. Leg med tanken. Vi leger med tanken. Hvad laver du nu? Jeg holder pause. Ja. Stinus, det skal også i lavkagen. Ja, Ja. det skal jeg. Stunning, Ja. Så og en... Petit ikke goléer. Så det. Ja. okay. Så hvordan er den? Skal dem hjemme i stuen også lige smage den? Ja, gør det. Det er mig. Den skulle have lidt mere, ikke? Den skal være lidt mere. Ja. Det skal piskes lige med. Ja. Så Men hvad laver du ellers? Sjov ting. Skal vi spare om jo. ja. Eller hvad laver du bare af ting? Du laver nok ikke noget, der er sjovt. Nej. Ikke lige så sjovt som det her. Nej. Det er noget sjovt, skal. Var det den der kage, du snakker om? Nej. Hey, hvor er din kage? Ja, hvor er din kage henne? Den er måske i fryseren. Nå. Nå. Og skal vi have frikadeller til den så? Ja. Ja. Vi skal faktisk have pølser. Er det Det er faktisk pølser. I har lige vist dem i køleskabet. Okay. Så der er sådan noget sild der. Jeg tror det er det her, måske. Det er måske noget kødpølse. Ja. Eller grillpølse der. Og så skulle vi have noget Og kartoffelsalat. kartoffelsalat. Ja. Kartoffel. Og mere. Og der kartoffelsalat. Jeg er snart for gammel. Den er snart for gammel. Så. Ja. Så. Ikke der er en banan. Skal vi ikke have banan også? Jo, en. Ja. Skal vi en ja. Nej. Ned i. Det er der ikke plads til. Der kommer lille dyr ud. Vi kan også gøre så. Har Bruno egentlig gang med en damer? Det kan du spørge ham om. Har du gang med en damer, Bruno? Og så vil Broen nok spørge tilbage. Stinus, har du gang i nogle damer? Hvad med dig selv? Mimi, nej. Men så det? Ja. Hende der, hvad hun hed, hende der fra Barcelona. Nej, ikke Barcelona, hvad hedder Holland. Amsterdam. Hvad hedder hun? Von Trier. Von Trier. Nej, det er så ikke, tror jeg. Så har vi Bamse med os i køkkenet. Ja. Den ser i hvert fald mere cremet ud nu. Og det der egentlig er i, det er, hvis du skal have opskriften, Broen, så er det Bornholmsk piskefløde. Nej, det er ikke Bornholmsk. Jo. Vi tager ikke den Bornholmsk. Du tog ikke den Bornholmske? Nej, Det er der jo ikke står Bornholm på. ja. Det er Coop. Det er kun- så, kun så, piskefløde. det er så, du også skulle købe det, Broen. Ja. Og så er der noget ganske almindeligt Emma's. Emmas sovs for vaniljekrem. Hey, var det ikke også Emmas jordbær? Jo, nej, det var Esters jordbær. Det er ja. Esters jordbær. Okay. Ja. Min fejl. Og så er det Karen Wolf. Karen Wolf makroner. Makroner. Så man kan få i den lokale forretning. Makroner. Ja. Ja. Og det er med samme gode smag, men Det. med nyt design. Ja, For det så jo sådan der ud før. det er rigtigt. Det kan du sikkert godt huske. Ja. Så. Og de er ikke for gamle. Nej. Holder de? Sukker. Så det var den der stregkode, du fik, Tjølle. Kulhydrater. Ja, 97 gram kulhydrater. Så det ser ud som nogle friske jordbær. Så kan der også, man kan se, der er nogle rosiner hernede. Men det skal der ikke i.
Så er der faktisk også nogle chips. Og noget slik her. Og kaffe. Hvor er kaffe? Ja, skuffen. Nej, den der. Her. Der er noget cirkelkaffe. Sådan en kæmpe vaffelkant, det der. Okay. Nej, det er sådan en... Så... Nå. Nå. gælde pølse på den? Men det er så langt. Kroner. Jo. Ja. Nej, Stig, nu er du fjollet. Den godkender lige, at det er gode varer. Ja, det er gode makroner, jeg har fået her. Tilbud. Hvordan ser den ud? Den er gået i stykker. Skal vi skralde bananen? Virkelig ikke mere. Skal den ikke være tykkere? Jo, det er jo ikke creme det der. Nu er det bare... Men den bliver ved med at fylde mere og mere. Det er da klart. Det er jo for luftigt, jo. Ja. Ja, men der er jo ikke plads til mere. Så må vi tælle Hvor ud. er det, der er ikke plads til? Fortsæt det der. Der har vi så udsigten. Det er hele Bornholm, man kan se. Hvis du går op på kirkeværelset, så kan du se kronen. Ja. Hvad? Vi skal have skrevet bananen, det er rigtigt. Men det kan du vise, hvordan man gør, måske. Okay. Nej, den er for blød, tror jeg. Kom så! Det gik? Det gik faktisk. Okay. Den er lidt blød. Den er faktisk lidt for brun. Den er bare moden. Ja, den er god. Det skal i stykker. Det kan du jo sagtens selv. Den er måske lidt Det kan man selv gøre derhjemme, siger du. Det kan man. Ja, okay. Du knækker den, og så tager du skræller ned der. Ja. Hvor gør man så? Okay, så man skal ikke bruge det der. Det her skal man ikke bruge. Så tager du den her. Ja. Den vejer mest. Ja. Den tager du i den venstre hånd. Ja. Så smider du det ud, du har i højre hånd. Okay. Og så bruger du en kniv og skærebræt. Ja. Så lægger du kniven ned her. Og så presser du bananen nedover. Sådan der. Ja. Og så får du sådan en fin skive. Ja. Det kan man godt. Ja. Sådan der. Hvad så med den her? Den her. Ja. Det var lidt Den gemmer vi til i morgen. Lægger den der. Okay, den lægger vi der. Så hvordan står den her til? Hvis du lige slukker, så vi kan høre. Den bliver fast mere. Den bliver mere fast, ja. Okay. Så, Der er bare lidt ja, mere, tror jeg. ja. Og så er der også flere bunde her. Hvis du tænker, skal de kun bruge en? Men nej, vi skal bruge 3. Den skal faktisk vende sådan her. Nej, ikke vores. Jo, Ikke vores. jo, vores skal ikke vende sådan her. Den skal vende sådan her. Ja, vi skal lige... Der er fodboldresultater. Arne Johansson, Peter Gravlund og Hjalte Nørgaard helt op på kanten af straffesparksfeltet for at presse Jesper Hansen til at sparke. Ja, hvad gør du? Jeg kan ikke se, hvad klokken er. Hvad er klokken? 18. Du har fået en sms. Fra hvem? Jeg ved ikke. Skal vi se den? Skal broen se den? Ja, du skal åbne den, Stinus. Så stod der mere, Jan? Væk! Må vi se din baggrund, Stinus? Vi ser pølser nu. Ja. Vi så det! Den så du ikke. Jo, vi så det. Pølser! Og tofler. Nej, det ser stadig godt. Hvad skal vi lave? Jeg ved ikke. Jeg er jo grillpølse. Skal de godt på panden, eller hvad? Ja. Bare han så det ikke engang.
Nå, nu skal vi lige sætte uret. Sådan der. Nu har vi 30 minutter stykke. Det tager lang tid at uploade. Tror du overhovedet, man kan piske det der og det der sammen til flødeskum? Nej. Tror du det ikke? Det ved jeg ikke. Jo, kan man sige. Det tager bare lang tid. Hvad så, Stinus? Er det til frikadeller, eller? Nej, det er ikke pølse, vi skal have. Nå, pølse. Jeg ved ikke, hvad frikadeller? Hvad skal der have? 6? Ja, den skal stå på 6, ja. Ja. Du husk at fortælle, hvad det er, du gør. Hvis jeg, okay. Hvad laver du? Ja. Gør pølse. Du tænder altså den der. Her. Og for det er om man 4 Så... Er det fordi det er hot? Nej, det er om man Håber hot. Det er rigtigt. Det er fordi det er varmt. Men det er kun lidt varmt. Men Ja. her, så tager man En pande. Hvor stor skal den cirka være? 30 cm diameter. 30 cm. Så sætter du den der. Og så trykker du her. Yes. Og det er jo touch, så det virker bare sådan der. Hey, Så. så er der lige før. Og det virker hver gang. Ja. Og så trykker du her. Ja. Og hvad skal den så stå på? 6. 6. Og det er jo fordi vi gerne vil opnå den helt rigtige temperatur, som er jo... Det er 172,5 Det er nemlig rigtigt, ja. Kelvin, ja. Kelvin grader. Ja. Så, og Tjølle, ja, altså hvis, nu så vi så ikke lige, men han har på forhånd åbnet pølserne. Ja, jeg kan godt lige... Jeg brugte faktisk den her kniv. Han brugte faktisk en kniv til at åbne den med, så det er bare lige at skære. Det er banankniven. Det er også Jeg skal banankniv. altid huske at bruge banankniven til at åbne den. Ja. Og du tager noget, hvad er det for noget helt Det er præcis? Lisa. Det er Lise, så, og det er meget vigtigt, det er det, ikke? Jo, og man skal bruge banankniven, ikke? ikke? Det skal være den på 60%. Det skal det nemlig. Bruger i banankniven. Og hvor meget skal man så have der? Jamen det tager man lige på gefylen her. Ja, gefylen, Man ja. skal- Det betyder altså, at man tager det sådan lidt som på fornemmelsen, lige hvad man har lyst til. Ja. Nemlig sådan der. Så snitter man Ja, ligesom ned her. ja, Det er meget vigtigt, at det kommer tilpas. ja. Det er så ikke så godt. Så det var sådan meget tilpas der. Skal man lade være med at putte Så hvor mange gram var det? Og se, så er det jo, at man har en pølse og en hund, og det er jo egentlig meget morsomt, ikke? Ja. Så du... Og Rolig, min mor har ikke Facebook, så hun kan ikke se det. og hvor lang tid skal smøret så have? Indtil det er færdigt med at syde og boble. Hvornår kan man så spise det? Når det er færdigt med at syde og boble. Det kan man faktisk godt nu. Ja. Kan du Her. Så er den her. Ej, det er bedst, når det bliver... Ja, så det har ikke fået nok endnu. Ej, det klister lidt på lungen. Det er ikke godt. Så, Må jeg bruge den her? og hvorfor er det, du vælger den der paletkniv? Det er en plastikpaletkniv, så ridser man ikke. Ja, chefalden. Det er jo, ja, nemlig Ja. Stefan. Så der er lufthuller i. Det er jo det. Og så er der lufthuller i. Ja, Lufthuller. så man undgår undertryk. Ja. Men der er ikke nok varme på den her, fordi det snakker slet ikke endnu. Så vi skruer lige op her. Så du giver den simpelthen en 8'er lige nu. 8. Uden punktum. Uden punktum. Uden punktum. Det er meget vigtigt. Og uret går stadig. Ja. Det er meget vigtigt, for det er mad på 5 minutter. På 5 minutter. Hvad er det, bruger vi? Og du er i gang med at æde den her. Så det er jo fint nok. Og Jeg har vaniljekrem med fløde. det er pølserne, der ligger. Vi kan få det. Så hvad venter vi på nu, Sinus? At den snakker. Ja. Ja, ikke noget. Hvornår ved du ligesom, at den siger noget til dig? Det kan jeg fornemme. Ja. Det er fordi... Min mor... Kunne vi ikke få lidt lys her fra M-hætten? Ja. Sådan der, så kan jeg nemlig se meget bedre. Og broen også. Ja. Så nu klatter du simpelthen godt ud, vigtigt på panden. Det er ret vigtigt, at man fordeler det over det, Ja. over det hele. Ja. Fordi ellers... Så... Man kan eventuelt også have hørt, at man kan komme lidt pæresaft på, hvis det skulle være. Jeg får fordelt det. Ja, Ja. men det gør vi ikke i dag. Nej. Spar tider. Ja. Så hvornår siger du cirka, at den er klar nu? Nej, ikke nu.
Altså man kan se hernede, der begynder faktisk at side og boble lidt. En smule. Ja. Men det er ikke færdigt endnu, Nej. så derfor venter vi. Ja, vi venter lidt. Gør vi sætte et punktum på det. Ja, vi sætter måske punkt. Ja. Sådan der. Ja. Jo. Der kan vi. Så må jeg vente. Så venter vi. Så venter vi. Så giver den mere. Hvad? Om vil du skrue den op? Nej, nu er det ikke. Ja. Det er fristende. Så nu venter man bare. Hvad kan man lave i mellemtiden? Jo, altså man kan høre radio. Ja, høre radio. Ja, det gør vi jo. Ja. Ja. Man kan også gå i bad. Man kan også gå i bad, ja. Må man godt gå for sådan noget her? Ja, det må man godt. Det må man gerne. Ja. Okay. Hvis bare så kommer tilbage. Okay. Så, ja. Det må man godt. Der har jeg prøvet flere gange. Så kan du fortælle os lidt om nogle gode fif? Ja. Ja. Skal det? Ja. Nå. Altså det er meget smart, hvis man har sådan en green pen. Ja. Det er fordi de green pen, de er lavet af materialer fra regnskoven. Ja. Det er godt. Hvad nu, hvis man ikke er så rig? Hvad mener du? Altså man ikke har så mange penge. Nå. Hvad gør man så? Kan man godt lave det her på et bål, for eksempel? Nå, nej. Nej, det kan man ikke. Nej. Nej. Ikke hvis man har, ikke har en pande i hvert fald. Nej. Så hvis du har en pande, så kan du godt lave på et bål. Så... Men du skal have pølse også. Ja. Så det er ret dyrt. Så, nu snakker den. Så. Kan du høre det? Ja, det kan vi godt. Ja. Så nu er den klar Men- måske. Ja. Nej, ikke Så helt skal pølse... Nej. Nej, de skal ikke på endnu. Jeg skal lige snakke lidt færdigt. Ja. Jeg tror, jeg skruer den op på 9. Så du skruer den op på 9. Nu kan den ikke være med. Øj, det er nu. Nej, nu har du slukket den. Skal man slukke den sådan efter den her tid? Sådan cirka? Er det for simpelthen for at opnå en Øjeblik. stabil varme, eller hvad? Jeg skal lige koncentrere mig. Øjeblik. Det er meget teknisk at skrue op og ned. Med twitch. Så... Nå, hvad sagde du? Så det var for at opnå en stabil varme, du valgte at slukke den i en kort stund, eller hvad? Ja, det er fordi, ellers så kan jeg finde på overophed. Ja. Og så, så siger det, at... Nå, tilbage til desserten. Hvordan står det til herovre? Jeg er lige i gang med at gøre det sidste ved. Ja, Fordi den der ved at være rigtig det fast. ligner flødeskum jo, næsten. Jeg snakker det. Så, Det ligner meget det, vi puttede ned i starten. ja, okay. Kan du fortælle om sådan lidt om, hvad der er sket? Så jeg snakker lidt derovre. Dem her, de har drejet rundt. Okay, med eller mod uret? Har det nogen betydning for sidste... Nej, hvad er der vej? Så det, du har simpelthen en håndmixer, der kan begge ting. Ja. Og det er jo ikke alle steder, man kan købe sådan en. Og det er jo en Krups 3-mix der, ikke? 1000 plus. Ja. El. Ja. Så, ja. Nå, men tilbage til Stinus. Hvordan står det til herovre? Nu kan vi se, at margarine er blevet meget brun i det. Ja, Er det godt? ja. Det er bedst. Så jeg kunne noget pølser på. Skal Jeg pølserne på nu? Ja, nu skal du på. Okay, så gør vi det. Vi tager en pølse der. Og så lægger du den simpelthen bare. Den ligges på langt. Så den lægges mod nord lige nu. Øj, hvad siger du? Nej, nu går det stærkt. Øj, så tror jeg skruer ned. Så holder jeg den bare ned her. 5 Og der kommer altså en pølse til der. 3. Der er 3 på lige nu. Nej, der går nok tal på jer. Hold da op. Nu giver du ham på 9. Er den 5? Der er den på 5. Ja. Og der kommer en pølse på til der, kan jeg se. Jeg ruller den lige fedt op på. Ja, og man kan se, den springer måske. Øj. Nej. Jeg gør en. Og hvad er tricket bag for ikke at få pølsen til at springe? Jeg spræk. Ja, Skal den? det skal den. Ja. Pølsen skal springe. Ja, det er sprækket. Og der kommer simpelthen en pølse på dertil. Det må være nummer 5, ja. Okay. Det er din, Frederik. Ja, kan man så godt vælge at putte flere pølser på, end man kan spise? For kan man godt genvarme den næste dag? Nej. Nej, det kan man ikke. Herovre, dessertmanden siger, man kan godt. Det kan Ja. Ellers skal man bare... Så der er stor diskussion her. Det er på madpakke næste dag. Det kan man nemlig, ja. Hvad? Han siger, man kan bruge på madpakke. Jamen, skal du ikke varme den? Det kan du også. Nej. Hvad nu? Nu er det søndag i morgen. Nej, Og der skal- det er den første sprækket. Den første er sprunget, Der. så den er færdig måske. Nej. Nej. Det er den på den anden side. Og den er også sprunget nu. Ja, ja. De kommer nu altså. Og vi har stadig en pølse der, yes. Så vælger lige dreje den sådan der. Det er bedre. Ja. Så. Men man kan bruge den på madpakken næste dag. Ja, Så... som du sagde. Ja. Eventuelt med noget mayonnaise. Mayonnaise, ja. Ja. Eller ketchup. Eller ketchups.
Eller Bornholm-sennep. Bornholmer-sennep. Eller med... Hvad med lidt ketchup og ristet løg? Nej. Nej. Det kan jeg ellers godt lide. Jamen, det er ikke så godt. Hvad gør du så med posen der? Den her, Ja. den smider jeg faktisk lige den vej, som hvis I kan huske dengang, at Stinus lavede noget med Ja. en bananskrald. Og bananskralden ligger lige der. Ja, det kan vi se lige der. Så er det vigtigt, at man lige lægger den her ovenpå. Okay. Dernede. Ja. Okay. Så lukker du Ja. bare. Okay. Så er vi tilbage til pølserne her. Jamen, det gode ved Hvordan står pølser... det til? Og så er vi tilbage her til dejen her. Og hvordan står det til her? Dejen. Ja, dejen. Det er blevet til kagecreme. Vi skal bage en kage lige nu. Så Vi har snydt lidt, vi har allerede lavet bundene ja. Der. af jordbær. Så kan man altid lige tage, lige at dyppe den ned i creme, og så lige smage en gang. Ui. Er den færdig? Jordbæren er klar. Jordbærne er klar. Okay. Hvordan står det så til med de herovre? Det går egentlig okay. Så du vender dem nu, kan jeg se. Ja, Hvad er tricket bag ligesom at få dem alle sammen på én gang? Jamen, altså, det jeg står og prøver på nu, det er faktisk at forvirre pølserne. Forvirre dem simpelthen. Ja, fordi du... Forklar, uddyb, Jamen, fortæl mere. Jamen, du, Hvordan? Jamen, det er fordi, du så nok, at Tøller, han var ikke lige hurtigt til at få alle Hvad er pølserne. det, de har gang i herovre lige nu? De er simpelthen i gang med at rydde bordet. Ja, det er fordi, det skal dækkes. Der skal simpelthen dækkes bord her. Jeg var hurtig nok. Ja. Men altså, tilbage til Jamen, tricket. Tøller, han var slet ikke hurtigt nok til at få alle pølser på. Tilbage til tricket. Så- Hvordan? Jamen, det er fordi, du kan se sådan en pølse som den her. Ja, den der. Den er ved at klar. Så Den er kan her, den hvad gå der op er. på tallerkenen. Men pølse, men, Der er en ny til. Hvor stor er den? prøv lige. Den er 20 cm. 20 cm diameter. Men en pølse som den her, den er slet ikke for nok. Nej, overhovedet ikke. Trækker det forvirre pølserne, så de ikke ved, hvem der er for nok, og hvem der ikke har for nok. Okay. Så blander du dem. Ja. Alt du kan. Så Okay. hurtigt, og så hurtigt. Så kan det ikke sætte noget at følge med. Nej. Så, sådan der. Up. Og hvad står panden på lige nu? Den står på 5. Det er vigtigt. Nej, stop på komfuret. Ja. Og det er et Bosch-komfur, hvis vi ikke lige har fået sagt det. Jo jo. Det er jo meget vigtigt, at det er et Bosch-komfur, Ja, ikke? men det er det eneste, man kan lave pølser på. Man kan ikke rigtig lave pølser på andet. Det er fordi, det skal rime på pølser. Nemlig. Og man kan eventuelt også tæmme M-hætten måske, ikke? Jo, det kan man godt. Ja. Ja. Nej. Der. Så der ikke kommer til at lugte af pølser i hele huset. Ja. Men det skal man først gøre, når man har startet med noget tid, ikke? Jo, fordi Ja. ellers så tager man al varmen væk. Nemlig. Og hvor mange gafler og knive tager du der? Jeg har 6 gafler. Ja. Og 6 knive. Ja, Okay. men det kan godt være, hvis man bare spiser med fingrene. Det kan man godt. Man kan godt spise med fingre. Ja, pølser, det kan man godt spise med fingrene. Så Men, skal man bare have- men ikke kartoffelsalaten. Nej, så bare en gaffel. Ja, okay. Ja. Og Stefan, hvad er du i gang med der? Vi sætter glas på bordet. Glas. Ja. 6 stykker af dem. 6 stykker. Forskellige. Ja. Nogle af dem. Kommer 1, kommer 2 til. Og Ja. Øj. Jeg sprang den lige. der er godt nok sprunget hul der, hva'? Der er jo... Hvad og den her gråcreme her? Creme. Ej, Skal vi lige stå og hæve lidt, faktisk? Hæve lidt der. Ej. Nej, hvad? Jeg skifter ham. Den har vendt sig på brækken. Det er faktisk... Så den er ved at være færdig. Det er en amøbe. Ja. Vi skifter ham en gang imellem. Så vender lige om, så kan man ikke sige det. Jeg tror, jeg ved, hvad jeg gør. Og hvorfor er det, du gør det? Jeg skulle lige ned. Hvad? Og så ringer telefonen. Og hvad er det så, du gør? Nu skruer jeg ned på musikken. Så går jeg hen til telefonen. Og så, hvem er det? Så trykker jeg på den runde knap. Okay. Det er Stefan. Hallo. Og der hører jeg så, at der ikke er nogen, der svarer. Det er jo telefonfis. Så det er telefonbilen, jeg er udsat for. Og hvad? Live TV. Ja. Og hvordan står det til med pølserne? Super godt. Vi lige Og ved de lidt. er altså ved at være færdige, og du tager dem altså af nu. Vi ved det. Hvor lang tid har de fået nu? Oj, der er telefonen igen. Det er Stefan. Det er Stefan, ja. Goddag. Altså, far han er hjemme i aften. Ja. Okay. Det er så i orden. Så hvor lang tid har pølserne fået sådan cirka nu?
Altså i gennemsnit så har det fået 2 minutter og 10 sekunder. Ja, og man siger jo, at de skal have omkring en times tid, ikke? Ja. Men det er på grund af, at du kan simpelthen lave det... Green Det er jo deep green pan, ja. Det er det, der gør forskellen. Ja, så man kan simpelthen lave det på, hvad sagde du, 2-3 minutter. Ja, 2 minutter, Ja. 2 minutter og 10 sekunder. Ja. Nu er den færdig. Og så det gode ved, at den er belægnet, den er huller Ja. i. Så al varmen kan stige op igennem. Så det er jo nogle fantastiske pølser, som man får det hos pølsemanden. Jo. Ja. Faktisk endnu bedre. Så ja, Hvor lang er den videre? næsten en halv time. Næsten en halv time. Du må gerne uploade så langt klip på YouTube. Jeg ved det ikke. Jeg ved det heller ikke. Skal jeg stoppe den? Så laver vi laver sådan en ny. Det var skyld på del 1. Altså, vi stopper lige her på del 1 nu. Igen. Så nu er vi i gang igen. Hej! Hej! Vi er i gang med at lave Vi er pølser. stadig i gang med den sidste pølse her der. Jeg er ikke lige færdig. Og vi har jo de andre pølser herovre. Ja. Og Stefan han er i gang med råkagen, for nu har den stået og hvilet i noget tid. Og nu har du simpelthen valgt at dele den op. Og hvorfor er det, vi gør det? Det er simpelthen for at give den noget luft. Luft. Sådan, så den kan... Og du døber nu din lillefinger i, og hvorfor er det, du gør Er det? det den korte eller Og den nu- lange lillefinger, Stinus? Det er den korte. Hvorfor vælger du at bruge den? Hvorfor du... Ja. Det ved jeg ikke. Er det for at jule, den er lidt handicappet? Ja. Så kan vi lige få, at du stikker den ind i munden der. Og så sige. Ja, gør så. Ej, hvor ser det bare lækkert ud. Beskriv det. Det er godt. Hvordan står det til med pølsen, Stinus? Den er ikke helt færdig endnu. Men man kan så, hvis pølsen ikke gider at blive færdig, så kan man hjælpe den lidt. Så tager man kniv, og så sprøjter man. og så er den Det er færdig. sådan en husmor. Det er sådan en husmortrik, jeg kan. Så, nu er den færdig. Det er fint. Så der står de jo fint, og så er kartoffelsalaten noget sat frem her. Noget ketchup måske? Ketchup. Eller ikke noget ketchup? Stefan, hvor er der ketchup? Se nu, bare. Er der ikke det? Prøv at kigge ned i skuffen, der er under køleskabet. Åh, Er der ketchup der? nej. Nej. Så har vi ikke ketchup. Ring til Sige. Jamen, de har været lukket. Så vi skal have pølser uden ketchup? Ved du hvad? Du har Bornholmer, Sende. Sønap. Det er ægte. Vi har også juice, der er for gammel. Nice. Nej, Ej, ret der ikke noget ketchup? 2 liter. Ej, det er lækkert. vi kan bare køre hjem. Den 20. i fjerde. Der er dressing i hvert fald. Skal vi lave salat? Det skulle vi faktisk. Ja, vi skal lave salat jo. Ja, kan du fortælle om, hvad du vælger at bruge af ingredienser? Jeg ved ikke, hvad har vi? Kig i grøntsagsskuffen. Broccoli. Vi har noget Ej, det gider vi ikke have. broccoli. Gider vi ikke? Den er dumpet. Ja. Nej, det gider vi ikke. Salat. Og hvorfor er det, vi ikke vælger broccolien? Den er der Vi har peanuts. Så er det salat og peanuts. Så salat og peanuts. Agurk. og peber. Ja, hvor ja. Og Lise. Men har han en skål? Har han en skål? Hvad? Har han en skål? Ja! Åh! Ja, det er den er stor. Ja, den er god. Jeg må lave helt selv. Vi skal nok have en større skål. Så er det en større skål. Den er større. Den er meget større. Har du kniv? Der. Ja! Åh! Skuffen! Den her. Ej, den er dårlig. Hvad? Åh, der er en lavkagekniv. Den ligger vi klar. Hvad er det for en kniv, vi vil have? Det er salaten. Pizzaskærer måske. Prøv det med. Er den god der? Så giver vi den lige på den rigtige måde.
vil det slet ikke blive... Sådan der. Så. Ja. Bare så det var. Ja. Jeg fik dig. Det er en joke, ikke? Jo. Ja, det er min mor. Nå. Nej, faktisk ikke. Nej. Den gang jeg var i Norge. På camping. Ja. Så var der en kok, der stod der med. Og så drillede han mig. Fordi han lød som om han havde skåret sig. Så bliver jeg bare nervøs. Er det en god salat? Jeg vil give den 9,5. 9,5. Ja. Den er sprød. Nå, nu må jeg have vendt det. Så der skal forklæde til jo. Det er meget vigtigt, når man laver mad, at Ja. man, Det er det første man gør. så sørger man for, at der ikke kommer nogen bakterier ud til at spise. Og nu har du hældt salaten i skålen. Ja. De kan også have jordbær i salaten. Nej. Du lave den. Øj, det er jeg simpelthen på med at få med. Ja, ja. Så er vi i gang. Så. Gør vi? Hej. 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 Nå. Hej. Hej, hvad så? Hvad skal vi nu? Vi er lige kørt ud af Kirkeby. Og hvad kunne man køre her? 70. Man må køre 70. Det er vejledende. Hvad skal vi nu? Vi skal til Rønne. Skal vi til Rønne eller Gudhjem? Gudhjem. Okay, det blev Gudhjem. Vi tager til Gudhjem. Hvad skal vi der? Vi skal ud og have fisk. Nå, men vi skal altså til Gudhjem og have en is. Ja, hvor stor kan den være? Vi skal bare en Apollo. Bare en Apollo. Og til jyder som Brun, som ikke ved, hvad en Apollo-vaffel er. Kan du sige, hvad det er? Ja, det er verdens største is. Så Hvad er det lidt spændende i den film? Så Ja. der bliver der knap 3 liter is. Knap 3 liter is. Ja, så det er en knap og 3 liter is. Ja. Det er tjølle. Han er blevet helt stille, fordi han ved, at han skal have is. Så bliver han så glad. Ja. Okay. Og nu kører vi så på anmelding. 4 km i timen. Hvad tid? Okay. Jeg var rigtig ude med noget. Nu kører vi lidt på der. Knøjse. Ja, der er en knejse. Ja, det er lidt. Så En af de gør der. ja. Og det er der politiet væk. Nej, jeg skal slukke rundt. Gør det. Nej, det er nok en, der lugter. Vi kan godt have noget luft på. Det er varmt. Og det er bare en masse lugt. Ja. Hvorfor er det spise på? Det er ret jo. Skal vi have en god sang? Ja, det gør det. Her på pladsen. Hvis du stadig skulle medføre, hvorfor kan jeg ikke pladsen? Men du kan ikke lidt mere. Nu kan du ikke finde dig hjem. Jeg tror på det, men du prøver bare at mande. Kæmper mod dæmoner, jeg bærer mig selv igen. Jeg bærer mig selv igen. Alene har jeg ikke 3 kilometer. Jeg er min nødvendig. Det tog mig som det, du var min.
snakker højt i det er ligesom en smække i bjerg. Det kunne være lidt for bjerg. Solen vil spejle, når vi var sat på. Stop på dit fæld, og jeg går med. Jeg føler det første gang, du gør ikke. Parkeringsplads, så den er stadig tom. Jeg hænger dig en omgang, og svømmer flasken. Plads, det er det, jeg taler om. Jeg har højt på hjernen, når jeg siger dig ikke. Men det jeg vil se, har noget her med dig. Jeg vil være stadig på parkeringspladsen. Og hvorfor noget, du gør mig ikke. Men vi ses til Gryder. Hej. Nej, det ser lækkert ud. Hvad er det, I har der? En fisk billede. Nej, ikke En rigtig god gud fisk. Ja. Ja. Og hvad? Hvad er der i sådan en krabat der? Is. Softice. Er det bare softice? Og lejren. Og marmelade. Og krømmel. Ja. Og varme. Solkrømmel. Er det lækkert, hvad siger du? Og jeg har chokolade. En sand. Øj, der tabte noget is. Der tabte noget igen. Jeg tror, jeg flytter mig lidt. Hvad siger du til en Bornholmsk is, Frederik? Altså, jeg har jo smagt den før. Men Lad være med at ødelægge stemningen. den smager rigtig godt. Så hvad jeg kan lave? Ja. Hvad er det? Ej, er det din mor? Har du lyst til det? Ja. Din mor er ikke på Facebook, vel? Nå. Jeg giver mig udsigt. Det er rigtig flot. Skåle. Det var de skåler. Krømmel! Ekstra krømmel! Ja, hvad er det krømmel tilbage? Søger, du drømmer med min sko! Nej! Det spiser din i. Her, den til vidt. Kom ind! Ja. Hey, vil du tage min sko af, ikke? Ja. Her drømmer du igen. Jeg tror, du skal gå til lægen med det, eller? Stem. Det kan man næsten ikke sige noget. Tak for det. Godt. Hvad jeg kan se i lejren? Ja. Jeg siger sådan, sige en masse sådan, så hun kan høre, hvor lækker isen er. Wow. Det er mig. Hvad er det, jeg har gjort? Så gør det væk fra kameraet. Ej, det er Mia. Ja, det er Mia. Det er snart, og ikke spiller. Og det er i forhold til min is. Ja, han var du bare. Hvad skal du med? Er det en lækker is? Ja, men Det kan du rigtig godt lide, hva'? vi lægger det ud for en dating. Jeg tror ikke, hvorfor jeg ikke kan få damer. Vi lægger det ud for en dating. Hej, jeg er en chevalier. Jeg er single. Jeg forstår ikke, hvorfor. Jeg elsker lige. Jeg har også en video på dating.dk. Nej, farmer girl. Dating.dk. Forholdet starter her. Ej, nu kommer du igennem næsen! Nej,
Let din profil derinde, det er nu. Mere om finde ud af det. Ja, hun har da ikke en profil derinde. Du har tjekket, eller hvad? Ja. Hvad? Så har du det meste væk fra. God som ny. Jeg tror, der er lige lidt her. Her, ikke? Ja, lige der. Sådan. Så er det væk. Det er også lidt her. Ja. Nej, jeg tror ikke, jeg har ham det. Hvad? Hvad har du gjort det til nu? Ja. Hvorfor gjorde du det? Det er larmet jo. Hvad var det, der larmede, Sinus? No. Mogens? Oj! Nej. Den er her. Det tager Frederik. Ja. Du skal lille land. Ja, vi er nødt sikkert lille en. Men jeg har spist meget med kugle. Ja. Hvorfor mener du lille? Det er fordi, du har spist den, og så er du i ansigtet, tror jeg. Jeg er stadig her. Du har en halv kugle siddende på næsen. Hvor laver du snart op? Nej, ikke lige her. Nej, det gør jeg også væk. Det er nok skal lige. Hej, Tjøller. Hej. Du vil snakke højere. Hej, Clemen. Kom back. Kom til os. Har du gjort det? Så smiler vi lige. Jeg tror ikke, du rammer os. Jo? Måske. Måske. Det laver Sigurd. Nej. Hvad? Jeg har set, der er en ny, der er blevet fan af det. Er det? England må Canada. Ja. Ja. England må Canada, det er godt om Sigurd. Ja. Hvad laver vi nu, Frederik? Ja, så nu står vi jo her live til Trolling Masters. Så vi har 16 kilo og det er jo en tidsplads. Altså rekorden er jo 18,98, ikke? Lad os bare få lidt grafik på, Den er lidt større. de sidste fisk, For din grafik. og lad os lige få en stilling, så vi kan se, hvem der egentlig ligger på pladserne dernede af. Fordi at Johan, han fører selvfølgelig stadigvæk med sin skipper Magnus på podiet med 18,98 kilo. Og så har vi på de 5 første pladser, der er ikke sket noget endnu. Tast 6 og 7 er den. Og Christensen er en på en 4. plads. Jeg fortæller jer, at det er en trick. Hemmeligheden er bare at fylde fisken med bly. Det vil jo sige, lige nu, Vi så er det altså fisk, så ned med noget bly. den samlede stilling, hvis Det virker hver gang. løber afsted med dagens første fisk. Det er det. Lige at køre lidt, så skal I bare prøve at snakke lidt. Okay. Ja, det var Lige hun, der høre, havde gjort det. lige høre Ja, hun lydkvalitet, den er okay. Det kommer op på den gang. Altså, kører vi? Ja, nej, vi skal bare... Altså, Den tester det her. Det tester, ja. Okay. Test. Jeg går i gang med at hakke det her chokolade. Ja. Fedt. Og så stopper du den bare. Barcelona, de røg ud Champions League i håndbold. Ja, det så vi også. Det er sikkert. Ja, må jeg hælde makronerne i nu? Det må du gerne. Ej, hvor lækkert. Så mange. Det skal jo nok blive spændende. Ja. Hvad har du så tænkt dig at gøre her? Har du tænkt dig at vende dem i det? Eller? Der skal først lidt salt og lidt paprika i. Hvordan, er de gode nok, de her makroner? Men så begynder jeg at lige mase lidt. Du vender dem ikke, du maser dem ned. Og så vender vi. Med uret. Lækkert. Hvad er du gang i? Schøller? Jeg er i gang med at finhakke noget chokolade. Ja. Det er en mørk chokolade. Hvor fint skal det være? Skal det virkelig være så fint? Det skal være... Hvad? Hvor mange kaffe skal vi have? Meget kaffe? Ja. Meget. En kage? Ja, en kage. Til at begynde med. Det er det. Ej, hvor ser det lækkert. Hvad laver du, Stinus? Kaffe? Ja. Chicken? Det er guld, er det ikke det? Jo. Ej, Se, nu er jeg ved at have blandet rigtig godt sammen så. Ja. Og jordbærne er stadig helt frisk. Ja, det er det jo.
Og bunden er blevet vendt. Ja. Og ikke tør. Slet ikke tør. Det kan man. Det er lige før man kan spille frisbee med den. Så frisk er den. Så frisk er den. Skal der mere af det der creme i? Altså nu er den jo blevet sådan lidt mere... På den anden, den er måske god til at smøre ud i bunden nu. Meget god. Hvad siger vi? Den smager altså godt. Okay. Der er lige sådan en. Jeg tror, den er færdig her. Så er det. Kører den op. Pød med kaffen. Skal den ud på? Ja. Nå, men skal vi så bare... Skal den ned i? Det er vand. Skal chokoladen ned i den her? Er vi enige om, at chokoladen skal ned i den der? Eller skal den lægges ovenpå? Jeg står sammen på det. Det tænker jeg også. Skal jeg bare køre noget af det Vi her har fået der ud? myrer på bordet. Det tager vi lige med. Kamera. Ja, skal ikke det? Er det ikke bare det? Kør. Stefan, skal du lige have det her med? Kom lige over på den anden side. Jeg har taget den her op i hånden her. Og så har jeg taget en god skefuld her. Og så er vi klar til at... Og det er vigtigt, at man laver bløde for simpelthen ikke plads på det er vigtigt, at man kommer helt ud i siderne. For at få optimal god smag. Det er jo vigtigt, at man kommer rigtig godt på, altså fordi det skal jo være der. Og se, og nu er vi ved at være at sige, er det ikke første lag det her? Jo. Ja. Så lægger man blød der, og så kan man klaske lidt jordbær på eventuelt. Klaske. Som er friske fra Superbrosen. Friskbragt fra Pakken i Ganier. Og Kirkeby. Ja, så tager man sådan, og man kan vælge at lægge det Her arbejder vi. i cirkler. Fælder. Det er nu vi. Sådan i cirkler her. Sådan går under. Sådan lidt tilfældigt kan man også vælge at køre det. For at opnå en optimal lækker lavkage. Ja, nemlig. Så man ikke ligesom ved, hvad det er egentlig, man bider i. Frøkens hoved. Og det vil sige her, det er jeg bare egentlig ligger sådan lidt på feeling. Du minder mig om ham der fra Mange Makers. Ham der kan lave det der. Og så tænker jeg, at vi kan tage lidt... Kan du for... Råder! Så kan man lige tage sådan lidt... Det er meget fint, og det er ikke så fint. Ja, så kan man lige tage sådan en god en her. Det En 2 stykker chokolade. Du køber der et stykke mindre til ham. Det er rigtigt. Hvorfor ligger der en lavkagekniv der egentlig? Det er fordi, den skal jo bruges til at skære lavkage med. Nej, det er noget. Det er godt. Der manglede lige et jordbær der. Mangler også der. Det kan jeg godt se. Sådan der. Men Ja, du tager den næste bund her. hvad er klokken ellers blevet? Og hvad har vi lavet indtil nu? Altså, alt muligt. Vi har kørt 200 km. Altså, vi har været i TV2 Bornholm blandt andet, men det er ikke for at prale jo. Og har vi sammen med ham Peter... Peter Tanning. Tanning. Ja, ikke tænding. Tanning. Er du sikker på, at det er nummer 2, det der? Ja. Så tager vi en nummer 2 her. Den skal lægges sådan her. Ja, ja. Den maser man lige lidt eventuelt for, og det her papir her, det skal man sørge for ikke at putte på. Ja. Det er ikke spiseligt. Det skulle man tro. Men er det ikke? Så er der sådan noget som dig, Peter. Det smager ikke godt. Nej. Det kan jeg se. Ja. Så det giver man bare til Stinus, hvis man har sådan en. Og Stinus han kan smide det ud her. Ja. Eller han kan spise den. Og jeg begynder så at køre videre med lag 2 imens. Og der tager man altså bare igen lidt på feeling her. Ja, det ved jeg. Altså, det har ikke noget med... Der kan jeg simpelthen ikke komme for lidt på. Det kan der altså ikke. Sådan, Stinus. Det kan der altså ikke. Der er vist ikke en halvød banan liggende her. Man giver... Den har været rigtig god. Ja, men det skal der også lige være plads til. Hvis I lige kommer med bananen herovre, så... Nej, den skal ikke i vores lavkage. Hvad gør vi med den? Så... Du spiser den, Stinus. Det var dig, der knækkede den over. Jackass. Det er snack. Givet det er rigtig.
Jo, men der Har du spist den? Har du tykket den? Åbn munden. Og så kører vi det igen lidt på feeling. Åbn munden, Sinus. Åbn munden, Skal der også Sinus. være noget oven på det sidste lag? Der er noget bag mig slim, mand. Det sker der. Godt gået, Sinus. Tak. Jeg slugte den. Helt. Ja, ja. Ja, men det. Godt gået. Tak. Du laver stadig det samme. Ja. Det er sundt. Jeg er snart færdig. Sådan at lave det samme. Og så jeg er næsten færdig med lag 2 her, hvor vi kører lidt strawberries på. Sinus, du skal ikke sprøjte vand. Det er Det er faktisk lidt, der er elektronik. det er faktisk lidt irriterende. Synes jeg. Okay. Og så kan man eventuelt lige... Hey, hov. to stykker med til dig. Og så skal vi egentlig bare have lidt chokolade på nu. Og det er Thylle jo klar med. Var det ikke sidst på den på? Jo. Og Thylle han begynder at køre lidt chokolade på her. Og det der må du slet ikke. Film nu der kommer chokolade Ja, på. vi har ikke så meget. Nu kommer lidt chokolade på. Jo, prøv at se det der. Vi skal jo lave et eller andet godt ud af det her. Ja, det tænker jeg også. Det tænker vi bare skal... Bananer. Ja, så vi skal se op i siverne. Og æbler. Ja. Nogle pærer i, og lidt chokolade. Lige det æblemad. Og så er der jo sådan lidt chokolade her, ikke? Og så man så... Har du taget noget ud af kanten nu? Ja, du skal havse her og tage ud i kanten. Ja. Det er vigtigt at havse det. Skal der også chokolade? Skal der også chokolade på øverste... Ja. Ja. Øverste lag. Det står bare æder. Hey, ellers så har vi sådan noget her... Chokoladekrymmel. Ellers så har vi også noget... Chokoladestrøssel. Skal vi så sætte det på øverste lag? Der er chokoladestrøssel. Så det er lidt nemmere at Ja. tage bare det her på. Vi kan også give den lidt vaniljesukker. Nej, okay. Nej. Men det er jo kun hvis man er til det, ikke? Og så kunne man tage sådan noget chokoladestrøssel. Bare sådan lidt til en visuel effekt, som her. Og så skal vi nu så vil komme her med bund 2, 3. Kommer du, Stefan? Vi skal bruge den nu. Så har vi faldet ud. Vil du også ligge? Nej, det er fint nok. Det synes jeg er mere end... Ej, hej Kira. Og så på ind. Der skal ligge her. Kira, den vil gerne slikke på dine fingre, Tøller. Så du skal bare lige vente. Ja. Her. Ja. Du skal... Whoop. Det smager også godt, hva'? Og så skal du lige mase den lidt der. Ja. Ikke for meget. Ikke for meget. Heller ikke for lidt. Sinus. Frederik, hvad er det Sinus han lavet lige nu? Han har faktisk ødelagt helt kagen. Skal vi smide den ud? Kira, han står bare og bliver slikket af Kira. Det er nok mine grisevinger. Det er dejligt. Ja, det er også lidt her, ja. Så kører vi lige lidt af det her på toppen her. Og der kan den jo heller ikke igen få for lidt, jo. Nej, det kan den nemlig ikke. Altså, det føder jo. I morgen. Det føder slet ikke. Nå. Det er jo faktisk Det er jo kun det sidste, det er faktisk en den overholder alle 6 kostråd. Der er jo 6 stykker frugt i. Næsten. Makroner, lavkabel og flodskum og fløde og... Jeg tror ikke, vi skal mere på nu. Jeg tror, det bliver det. Vil du stoppe, Sinus? Ej, det er bunge for. Skal ikke bare bunge for? Det gjorde ikke noget. Men Stinus, nu skal du høre her. Jeg synes det er noget vøst. Ja, du skal smøre det på siden. Ja, hold. Du skal smøre det ordentligt på, Frederik. Ja. Okay, skal vi lægge mønster eller hvad? Rolig. Først skal siderne klares. Hvad sker der næste uge? Spændende. Nej. Hvad du laver nu, Sinus? Jeg tog din dråbe netop. Aloe vera. Ja. Er det noget, der skal i vores lavkage, eller er det bare fordi, du vasker hænder? Jeg vasker hænder. Jeg vil det. Okay. Højt. Hvor varmt har du taget vand? Fuld max for varmt. Fuld max på varmt. Det er meget varmt. Nej, det kan man jo ikke se. Nej, det kan man ikke. Det er tørt med. Ja. Så nu er det tør. Næsten. Det er så varmt. Lækkert. Og så kan I få lov til at stikke skålen her. Nej, det kan man jo. Ej, det Eller er jeg kan også lækkert. bare smøre resten på. Det er lækkert. Vi skal altså lige have tørt den af i kanten der. Ja. Med noget køkkenrulle.
Vi ødelægger jo kernen fuldstændig. Gør vi da ikke? Du skal stoppe det der bød. Ups. Vil du filme det? Ja, det kan jeg godt. Jeg spiser noget af det her. Sådan. Det er tørret lidt ud lige nu. Hvad laver du? Jeg rydder op. Ja. Du kan også sige vasker. Åbn nu. Åbn ind. Er du ikke helt? Nej. Jeg gider ikke andet, jeg har spist det hele. Nå. Skal du også smage brun? Og så er den væk. Øj. Nå. Smager det af mere? Skal du have mere brun? Skal du have mere? Hvor lækkert. Nu kommer bare brun, der er masser. Nå nej, den bruger jo ikke på Bornholm jo. Nej, og så skulle vi have noget af det der bryst der, jo. Dress. Og så har vi også noget af det her. Dress, sukker. Men det er ikke lige nu. Det er ikke til noget. Chokolade, dress. Hvad vidste Hvad med de sidste jordbær? Hvad siger du? Hvordan vil det være? Er det sådan imellem her, skal du ikke? Ja, det der. Bare tilpas. Skal du smage på det? Nej, jeg skal bare noget af det her. Det kan ikke få for meget. Nej, den kan ikke få for meget. Heller på lidt. Nej. Det er kun for lille faktisk. Så du giver den bare. Det kommer ikke ned. Og så er det ikke store hul. Jeg forstår det ikke. Tager du ikke det store, vel? Friedrich. Du har godt give stemmen, du sagde den først. Nej. Jo. Har I stille på det bag her? Jeg får mere godt. Hvor har du fået Det jordbær er for? sidste jordbær. Hvor har du fået det for? Det er sidste jordbær, det her. Er det til mig? Ja. Se. Det er jordbær. Jeg har selv rørt ved den. Rent fri. Hvad? Det er godt. Jeg tror bare ikke, man kan lave en meget... Og er den så god, den der? Prøv lige at overveje den brun. Ej, hvor er den er faktisk blevet pæn. Ej, skal vi have flag i den også? Ja, skal vi? Vi har det. Vi har sluger. Og det kunne vi også sætte i. Følg med. Hvor skal vi hen, du? Der er flag her. Der er ikke sådan nogle flag her. Josh, hey! Hvor mange flag skal vi have? Vi er 4, er vi ikke? Og så kan vi så vi tager 5. Ja, Den en. sidste, det er så broen. En til brun. Ja. Eller 2 til brun, fordi han er den ældste. Ja. Er det en hashpip, det her? Jeg kan putte det vand i den. Hvad? Jeg kan putte det vand i den. Så piper den. Men vi skulle ikke gå i hash lige nu. Nej. Men det venter vi med. Ej, tølle, hvad lægger Har du ødelagt den tøller? Vi har været væk i 1 minut. Prøv at overveje, 6 flag, hvordan? prøv at overveje, hvor høj den er. Altså, et i midten. Er vi ikke enige om det? Vax. Og så er måske en pentagon udenom. Vi kan også lave Bornholms flag. Et stort skridt for menneskeheden. Men 10 store skridt for brugen. For brun. For han har aldrig spist en lækker kage. Nej. Kager. Vi ved ikke engang, om den er god i det. Nej, det ser det god ud. Men jeg tror, den er. Vi har smagt på alle de ting, vi spiste. Det er godt. Ja. Vi ved bare ikke, om det er godt sammen. Nej. Det hænger jo Hvis ud. en ting er god, så er den også god sammen med andre gode ting. Og når enden er god, er alting godt. Ej, hvor er det bare placeret så symmetrisk på en eller anden måde, ikke? Nu skal vi alle sammen lige blive Og sammen. så alligevel ikke. Ja, nemlig. Undtagen den midterste. Bedste siden. Ja. Nej. Ikke? Det er et symbol for Peter Brun, som går imod strømmen Ja. Jeg ved ikke, hvad han... og sætter nye standarder. Nemlig. Så burde han måske gå helt den vej. Til min pingvin, mor. Jeg tager lige et billede af den. Det vil jeg også gøre. Den film er, at vi tager billeder af den. Den er så god. Så skal jeg have billeder af den. Skal vi bare servere den nu, så? Det er lige før, vel? Det er tølle.
Okay, skal vi gøre så sådan iPhone? Ja. Okay, jeg ikke gør for jer. Altså, rig. Ja, okay. Det kan jeg godt se. Jeg har bare lyst til at Hvad synes du så? Jeg synes, vi skal uploade det på Facebook. Nej. Det er lånt det kamera jo. Tak for det. Sig det kamera gør det. Så det kommer på Facebook. Jeg tagger på flagene. Ja, gør det. Hvordan kan du tagge? Kan du bruge to på? Det ved jeg heller ikke. Det er 17 minutter nu. Hvad? Jeg siger det bare. Det er Ja. Ikke noget. De bare, De her de to kan bare der stoppe over den hinanden, nu, og det er så bare filme igen. Hvad sagde du? Vi kan bare stoppe den nu, og så filme igen senere. Hvad skal vi det? Nu synes Ellison også godt om vores billeder. Okay. Vi slutter lige over med nogle flotte billeder her og vores flotte her. Et panorama.